Hvis jeg godt må illustrere, hvad det er, der er problemet i dansk politik, og hvorfor må det du er, gerne. Du har taget et skilt med, ved jeg. Ja. Skal vi lige se, hvad det er for noget? Ja, altså i gamle dage, delte vi partierne op på en højre-venstre skala. SF ud til den ene side sammen med Socialdemokratiet, Radikale Venstre i midten, og så det konservative venstre til den side, hvor man siger markedsstyring. Så sker der det, der kommer en ny dimension ind i dansk politik, op igennem 80'erne og 90'erne, global orientering opad og national orientering nedad. Altså reformer heroppe af, erkendelse af, at vi lever i en global verden, hernede af, national orientering, vi er selv nok. Hvis man deler partierne op på den måde, til og med, hvor Uffe Ellemann stadigvæk er leder af Venstre, så vil man placere Venstre her som globalt markedsorienteret parti, de konservative mere gudkonger fædreland, men markedsorienteret, Socialdemokraterne opfinder velfærdssamfundet med nationalt orienteret, og SF mere globalt orienteret, Radikale Venstre meget globalt orienteret. Nu er det meget vanskeligt at finde ud af, hvor midten er i dansk politik. Så sker der yderligere det, at Fremskridtspartiet går i opløsning, og ud af dem kommer Dansk Folkeparti. De lægger sig hernede som et klassisk socialdemokrati. De siger bare, at de har 3 mærkesager: stram udlændingepolitik, stram retspolitik og bestikkelse af de gamle. Så taber Uffe valget, og nu kommer der et afgørende skifte i dansk politik. Ja. Fordi Uffe taber valget, Anders Fogh tager over sammen med Claus Hjort og siger, at vi kan ikke vinde på at være et borgerlig-liberal reformparti, vækstorienteret parti. Vi skal være socialdemokrater for at vinde magten. De lægger sig hernede ved Socialdemokratiet. Der er kommet 40.000 flere ansatte i den offentlige sektor under Anders Foghs ledelse. Konservative følger med som det tynde øl. SF, de går herned også nu, de skal være lige så stramme i retorikken som Pia Kjærsgaard. Derfor, når den ene side siger pointsystem, så siger den anden det også. Og det Radikale Venstre vælger vil koble sig op på SF og Socialdemokratiet. Hernede ligger modstand mod vækstpolitik. Hernede ligger, at man appellerer til de angste danskere, i stedet for at sige, hvad er det egentlig, der er nødvendigt. Og det er så der, at vi kommer ind i billedet, selvfølgelig, for at markere. Her ligger vismændene, Arbejdsmarkedskommissionen, Velfærdskommissionen, siger, at vi skal gøre noget ved skatten, vi skal gøre noget ved rammevilkårene for det danske erhvervsliv, vi skal gøre noget ved efterlønnen, fordi ellers så går vi for lidt.